Goddag og velkommen til en rundtur her i vores studie. Værelse slash et spændende rum. Her der har vi et keyboard. Meget fint keyboard. Jeg kan lige spille en lille sang. Tak. Her har vi en lille munkemaskine. Her der har vi en munkeseng med munketøj. Her der har vi 2 munkestole. Med et munkeskrivebord, munke-keyboard, munke-launchpad, hedder det ikke det? Okay, en maskine. Ja, og så har vi munke, og en Mac-munk, og 2 water-munker, og en mic-munker, og munkeledninger, og munkeøl, og munketaske. Her der har vi så et munkestativ, vi bruger til at filme med. Og så har vi munke-lamper og munke over derovre. Og så har vi ellers også en munke-guitar og en disk. Ja, så har vi munk og munk. Skal jeg gå ind? Det er min. Så har vi sofa, barnevogn, spisebord. Noget munk der. En munk. Hvad er det? Så skal vi lige have noget munk i vand. Der ligger kraften noget vand, altså. Det er. Og så har vi noget munkechokolade. Jeg fisker munkechokolade op for. Så har vi Chinese ching-chong stab. Og over den her har vi munkelampe og en munkelampe over der. Og så har vi en munkespejl. Er det ikke så lidt? Skal vi høre? Fy for helvede, der stikker. Udover det, så har vi ikke mere. Jo, der er party i Gribskov Kommune. Det er lige lovligt en. Det er afholdt den fredag den 24. oktober i Græsted Hovedgade. Fra det er halv 1. DJ Pablo, som er DJ. Det er også der filmer. Som, ja, jeg tror bare, det var alt for i dag. I hvert fald den video.